alle sammen, Axel her fra Rødkrummet Flødegamers, og jeg bringer jer noget Men of War Soul Squad 2. I den her mission, der spiller mig, Jeppe, Peter og John, som nogle soldater, der er faldet bag fjendens linjer. Vi skal ind og smadre nogle tanks, og så skal vi ud igen. Jeg håber, I kan lide videoen. Giv en like, hvis I kunne det, og enjoy! Jeg gamte mig så brudt. Herr Oberstleutnant, be careful. If enemy troops spot us or their fallen reinforcements have arrived, it's likely they will call for reinforcements. Hvad er det for nogle mænd, det her Brandenburgs? Værsgo, John. Du fik to mere. Okay, John, vær klar til at løbe med de der mænd nu. Jeg healer dem op nu. Du må egentlig også klare ham der. Nej, okay, den ene døde lige foran mig. Okay, fair nok. Men jeg fik den ene. Jeg fik ham, tak. Danke, danke. Fru. Sagde du fru? Ja. Hvad fanden er det? Er det tysker? Nej, nej. Nej, igennem huset! Vi gør der bare down over her. Der er nogen, der i hvert fald er blevet alertet hernede. Er det en AT, det der? Peter, der er en eller anden mand, der løber rundt og slår ind i din ven. Jeg ved det godt! Men det er for sent. Min mand ville heller ikke skyde ham, da han kom løbende hen mod ham, så der var bare sådan noget. Nå, jeg tager lige ham jeg herud. Jeg prøver at presse ind til højre. Åh, oh, jeg kan leve en mand op der. Tak. Du kunne bare sagt, at jeg skulle leve en op, John. Oh, tak. Jeg er på vej! Men vi er nødt til at gøre et eller andet med den der bil, angribe den fra siden eller noget. Jeg prøver, yes. Jeg har en AC, man lige foran. Men det er så, han er løbet op! Tak. Eller en eller anden. Tak, tak. Kan jeg få en sniper herhen ved mig helt i venstre, fordi jeg har en MG, der skyder ret hårdt ned på mig i sådan en skud? Jeg skulle have en sniper lige ved siden af dig, Peter, så... Det har han da ikke. Det har jeg. Ikke helt ind ved siden af mig. Han sidder lige i det hus her. Nej, men så må han bare lige rykke derhen, Peter. Ja, Axel, få ham hen til gravstenene, og så sigt på den der fucking MG. Jeg vil bare helst ikke. Jeg prøver at få et clean shot her, men han er ret tart. Jeg er i gang med at tage højre side. Jeg er ikke engang ud af det her hus lige nu, det er fint godt. Hallo? Åh oh, nej, ikke godt. Hvis de der lige går over broen, så tror jeg lige, at jeg begynder at kravle tilbage igen. Ja, jeg begynder at kravle tilbage igen. Hvad helt præcis er det, der gør, at jeg ikke engang kan få ham rundt til at bevæge sig rundt i huset? Hov! Okay, han er altså lige... han døber ret meget. Åh, oh, så... Hvor er det sygt, det der op fra huset af! Ja, main gun destroyed, sorry, sådan der. Sorry, man. Ja, kan du give den en mere, eller? Ja, jeg giver lige en ekstra. Hvad fanden er det for en granat? Oh. Nej, nu. Man kan sige, det vigtigste er dødt på den main gun. Det er det ikke sådan en panserfaust? Jo, næsten. Åh ja, det var en panserfaust. Jeg sad og kiggede, jeg sad og tænkte over pirten på... fra Britten. Min sniper føler sig lidt alene, men de er okay. Kom så, skyde. Men det er for sygt. De stormer nemlig bare tilbage, lige når de kommer ud over broen. Sådan, hvis de opdager mig, og så skyder... når jeg skyder to af dem, og så... forsvinder resten, fordi det er sådan noget. Jeg slår ikke ihjel! Ej, okay, det gør vi. Jeg nægter. De kan jo ikke få mig til. Oh snap. Seriøst, ham der er sniperen. Jeg kan ikke få ham ud af huset, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg prøver at sende ham til dig, Peter, så ser om du kan få ham ud. Altså... additional resources. Det kan jeg nemlig ikke. Hvad er du lavet? Jeg ved ikke, satte ham bare ind i huset, så kan han ikke komme ud bagefter. Nå, så Axel ender bugget en mand ind i huset. Fedt. Det er ret godt gået, ikke? Okay, jeg skulle måske ikke bruge lidt hjælp over ved broen. Min sniper bliver nødt til nemlig at falde lidt tilbage. Så hvis der bare lige kunne sendes et... oh shit, det var en jeep, en eller to mænd. Kommer. Men hvis du ikke vil have ham, Peter, så send ham til mig igen. Han har salgtjertaren, ikke? Ja, så kan han springe sig selv i sniper, det over, tror jeg. Det var det, jeg ville. Det var også det, jeg havde tænkt mig at se. Det er det, jeg er i gang med nu. Hvad er det for en jeep, de har? Det er ingen eller. Det er både englænder og amerikanere egentlig. Det er ikke godt at hele ude på en bro. Nej, det er ikke sandt, jeg har sagt, så det er buske. Hvad fanden er det for en mand ham her? Sådan, det er sådan en fransk... det er en fransk mand eller sådan... nej, det er okay. Sådan en skotter. Er du klar, Axel? Har I set skotterne herovre? Er du klar, Axel? Jeg er klar. Der står der. Der står. Prøv at se, om han kan komme ud nu egentlig. Åh, oh, hvad skete der med min mand? Nej, han hoppede. Må jeg da få noget liv med ham, før du gør noget.
Så var han over i det andet. Let them have it. Let them have it. Og den er så sku... Oh god, han har den der fucking granatkaster. Tag ham ud! Prøv at se ham der, jeg kan godt lide ham, der sidder derinde. Okay, hvis jeg bare vil sidde helt stille, så sker der ikke noget. Godt lige mine mænd, de så bare rammer none. Tak for væk. Man. Fuck, jeg kom til at købe ekstra infanteri, jeg er totalt idioti. Nej, ikke endnu. Det er ikke kommet endnu her. Okay, det var en sabotør, det der. Okay, jeg fattede heller ikke, hvad det var, han hed. Han har dynamit og alle mulige sjove ting, jeg sagde. Sabotør. Okay. Sabotør. Sabe. Ja, prøv at se, hvad den der mand hedder. Ham, der ligger lige der. Den døde der. Ja, det var. Sabotør. Åh, oh, nej. Nice. Det løber lige over til ham. Jeg tager hans dynamit. Nej. Jo. Nej. Hvad fanden var det, der skulle... Jeg skal bruge en medic. Pss. Og ja, det er her langt væk, jo. Hvad laver han der, Jeppe? Nej, jeg sender nogen over for dæk. Send en medic, jeg sender nogen over for dæk. Så jeg var to mand. Bare lige pas på den der gøb der, John. Det var den, der tog mig ned. Og så vil du have, at jeg skal komme hen og hjælpe dig? Okay, kom her. Han er nemlig stille, så det gik sådan rimelig hurtigt. Du skal bare hurtigt have ham hen. Ja, han er på vej. Han er på vej. Nå, Jeppe, din... Axel, din mand er officielt bug. Vil du få ham igen? Tak. Nej. Åh, Jeppe fik ham. Fuck. Ups. Hvem fik hvad? Han sidder oppe i et hus. Vi skal bare have en tank til at køre gennem huset, så vi kan få ham ud. Når vi på et tidspunkt får en tank, skal vi lige smadre det hus. Fuck, han har mange AC-granater ham der. Ja, lige præcis. Og tændstikker. Ja, det sad også sådan lidt. Ja, min mand står om kulden. Og dår ikke. Og igen der. Det gjorde den anden også. Det er en sniper. Pas på. Ja, en sniper eller en AC-rifle. Jeg har ingen mænd lige pt. Jeg sætter altså mine til at skyde også, selvom de ikke bliver beskudt på lige nu. I den her det er også lige meget op. Altså, vi er jo blevet... Vi er blevet alertet, så... Ja. Det er sgu skide ligegyldigt. Jeg har ikke mand, som er bugget. Yeah. Jeg har prøvet at få ham ud af huset, men det gik ikke så godt. Fuck, det er sej. Jeg har også prøvet lige pt. Det er heller ikke. Der er rigtig mange mænd over i det hus, eller bag det. Man er fast sofa. Kæft, mand. Jeg mangler armo, mand. Er det en rifle, mand, det der? Nej, det er det ikke. Det der er en bærs, eller hvad, eftersom den viser som et virke. Jeg ved ikke, jeg overvejer lidt at prøve at se, om jeg kan krydse gaden herovre. Skal jeg prøve? Jeg kunne vel ikke få nogen mænd. Du kører bare nogen. Skal jeg bare køre nogen? Okay. Skal vi se. Prøv bare dem, jeg får. Da jeg får 5, så får jeg kun 2. Bliver syg. Så må vi købe paratroops. Oh, nej, hold nu op med det der, tak. Sådan der, så har jeg ammo til ham her. Skyd godt. Hvorfor kan jeg ikke lige få en mand til sig på hjørnet? Har man også ammo? Ej, ikke så meget. Skal jeg finde en rifleman mere? Jeg lægger ikke der. Reinforcements have arrived. Kom så. Det var der. Mange fik jeg. 3. 4, tror jeg. Jeg fik 4. Jeg fik 1, og det var MG'en, så det var fint. Jeg fik sådan 4 riflemænd. Yes! Okay, jeg krydser min riflemand over her også. Jeg fik slet ikke noget, så det er fint. Jeg har Kirkegården! Jawohl, forstanden! Og jeg fik 3 mand, syret. Jamen, jeg rykker bare alle mine over på højeste, så jeg ikke har nogen grund til at... Oh, hvem er det, der har en mand hen til... Nå ja, det... Jeg slår en by. Jeg rykker dem her over her. Hvad har I overvejet at slå? Fucking ham. Nå, I skal lige sættes på at skyde med det samme. Men er det en sniper, der er et eller andet sted? Nej, hvor fanden på han der? Ham der er så bare skudt ned, som jeg ved ikke hvad. Daaaaaaah!
excellent kill on that enemy sniper. Brigade headquarters grants you additional resources. Okay, John. Nej, Jeppe, du har min højre side der, så rykker jeg min mand. Åh, der kommer køretøjer ned i højre side. Nå, det er tankbil. Nu bliver jeg lige nødt til at... Kan du sige sidste gang, John? Ja. Kamikaze! Det tror jeg, vi kommer til at bruge igen op ved de der tanks der. Ja. Bare rolig. Jeg skal nok ofre en mand. Ligesom sidste gang. Han gjorde det også godt. Det er godt teamspirit. Det var godt, han tog ind for holdet. Altså, det må bare virkelig føles forkert. Han kører ind, han brænder. Åh, oh, fuck, der kommer mange i midten. Ah, okay, det er gevær, de faktisk. Ja, ja, men vi har en heavy MG, Axel, så det skal nok gå. Nej, det er så ikke en heavy MG. Jeg ser, vi kan få nogen. Men den nakker nogen. Jeg har to gevær med scope, altså mine, to af mine soldater. Hvis den tredje ikke også er. Jeg tror faktisk, grunden til, at vi ikke kan hoppe ned i det tog, det er, fordi vi ikke kan gå derned. Ja, vi kan ikke gå derned. Men det er sjovt, vi kan heller ikke gå over i det tog, der er helt hernede. Ja, jeg støtter din... Peter, jeg støtter din mand med to mænd, ja. Ja, thank you. Ikke noget. Og så har jeg nogle mænd over den anden. Vi har dem rimelig pinned down. Ja, tre mænd, der var taget, jeg ved, en helt squat ud. Så er der tre i din squat, eller hvad? Hvad? Nej, du har en mand, og jeg har... Jeg har, hvad hedder det? Jeg har to mænd, og så er vi bare tre mænd, der bare nakker hele den der squat der. Og så er mænd, så rykker... Jeg skal lige huske at have medicen længere op af nu. Jeg rykker mine paratroopers frem over. Ja, det er godt nu. Jeg kan rykke de her to op, og så de her to, de har nemlig kar, så... Har jeg mistet den, mand? Nej, hvad? Jeg tror, den der MG, han er bare taget ud. Shit. Det var sådan set. Jeg har mistet en mand en sted. Nå. Fuck it. Er der nogen, der kan sige til den der MG ud ved springvandet? Jeg har lige prøvet, men så skal jeg lige... Så skal lige give mig noget tid. Jeg skal lige heale, så prøver jeg at smide noget smoke og smide en håndgranat over på ham. Hvis du lige giver mig lidt tid. Du har 5 minutter. Jeg har 5 minutter. Okay. Ej. Jeg smed smoke. Åh, jeg sprang det hele i luften med nogle skud deroppe til tanksene. Nice. Enemy tank crew been alerted. Watch out as they may try and crew one of their tanks. Nå, nu er det groft, det der. Okay, nu kommer deres mænd. Come on guys, kill them! Now! Now! En af mine mænd har mistet hans hat. Look alene. Eller look alive. Niggas. Nakket 8 MG's. Luxus. Okay, der kommer mange mænd op på den bagerste bro der. Oh shit, de har artilleritanks. Du ryk dine mænd lidt højere, længere op. Paradigmen. Jeg kan faktisk godt lide de her missioner, hvor man ikke har så mange mænd. Det er meget nemmere at holde styr på dem. Det gør, man kan holde øje med det, man har. Ja, lige præcis. Bare lige modsat, du har sagt det. Ja, jamen, det er meget sjovt, men jeg havde mest lyst til sådan en bane der, hvor det bare sådan noget... Ja, det synes jeg bliver meget distraherende på så mange mænd til sidst. Vi har stadigvæk også en sniper derovre. Jeg arbejder på det. Det var slut. Okay, det kunne jeg godt se. Jeg arbejder på det. Men det er bare sådan op efter. Fuck, de gik op i en af tanksene. Men turreten er skadet, kan jeg se, så den kan kun skyde en enemy convoy with a high-ranked officer is arriving soon. Fuck, our orders are to assassinate him. Set up an ambush of your choice. Skyd alt vel, egentlig. Okay, jeg mistede lige to mænd ved to sniper herhen. Shit, man. Jeg tror bare, vi lige skal holde positionerne endnu. Hvorfor står han nemlig sådan? De er ved at outflanke os lidt, synes jeg. Oh.
Godt lige Johns mand derovre på højre side. Ah. Jamen jeg prøver virkelig. Jeg prøver at finde en plan her. Sådan der, du nakker ham på gunnen, og så er der sådan en anden, der tager. Ja, det er en tolv. På den der, den der MT, der sidder inde i den her, hvad hedder det, Churchill derovre. Den skal, ja, det gør, vi kan ikke rykke frem. Congratulations, all enemy snipers are dead. Brigade headquarters grants you additional resources. Kan vi så ikke købe nogle mænd, paratroopers? Eller, jeg tror også, vi kan købe Panzer Grenadiers. Der er lige en AT-blend der. Kom ind. Sådan der, skide godt. Ja, altså lige købt nogle paratroopers. Det er fint. Det er glad. Jeg tror også, vi kan købe... Nå, det er paratroopers, vi købte. Hvad kan vi så købe herinde? Vi skal ikke købe noget mere, altså. Medic og sniper, nej, det er vi sgu... Reinforcements have arrived. Kan du tage ting fra ham der, fordi vi mere mangler ammunition? Kloge... Nej, jeg har stået deres ting, måske. Man lægger ikke ammer nogen? Nej, det gør der ikke. Og jeg fik 5 af de der mænd, der kom der. Meget nice. Shit, mand, de stormer os nu, mand. Ja. Ah! Yeah. Det får de så bare ikke noget godt ud af. Det er sådan noget andet. Ah! Oh, hvad er bag ved os? Eller andet. Hvem er det, der har mænd, der står det hele? Det er Jeppe og dig, Axel, eller sådan et eller andet. Nagt dem der bag ved os. Nå, no. Har vi fået nye mænd? Dog. Jeg har en MG. Oh shit, der kommer, en tank. Der kommer en tank nu. Hvad fanden skete det der med tog? Det er salleri, mand. Det er mit tog. Og der ligger en MG oppe på den der bygning, eller oppe på det der tårn der. Ja, oh, hold op. Den. Jeppe. Ja. Done. Jeg har taget dem ud, Peter. Nej, det har jeg sgu ikke. What? Jeg har dem, thanks. Nu har jeg. Tak, John! Hvad skete der? Ja, du kørte ind af mine mænd nu. Det er sgu da ikke mig, der har en tank. Nå, Axel for helvede! Nej, det er sgu da Jeppe nu. Jeppe for helvede. Du har bare prøvet alle nu. Han skal lære at køre sin tankkamp, Jeppe, det. Hvorfor siger Jeppe ikke noget lige nu? Nå, for helvede! Det var fordi, jeg havde muted mig selv. Det var derfor, der var så dejligt stille, men yes. Slow men, claps. Altså Peter, jeg kunne ikke se dine mænd, fordi at de gemte sig i de der buske der, så var det bare sådan noget sådan lidt. Så lad være med, hvis man ikke kørte du med, hvad hedder det, sådan direct control? Ja. Det er den eneste måde, man kan køre sin egen mænd ned på. Præcis. Ja, men derfor vidste jeg det jo stadigvæk ikke. Nej. Er der nogen, der har med i går på højre side i nærheden? Desværre jeg har ikke med. Ja. Men jeg skal nok dræbe ham der. Åh, oh, nej, ikke på højre side, fuck. Det kan jeg ikke komme over, det kan jeg ikke nå. Godt okay, jeg har faktisk sat alle mine mænd et sted, hvor jeg ikke kan charge. Hvor smart er det lige? Åh, oh, shit! Commando. Kom så, løb, min ven! Nå, det var sådan en tank. De har gjort det godt. Døde den, Jeppe, for satan da. Ja, død. Men den har nu også, den har nu også tjent sig hjem. Stop, jeg har en John, han er på vej! Jeg har fundet endnu en 20 mil herovre. Nej, det er en undskyld, det var en normal gun. I det med! Han døde så. Sorry, John! Nej, det er jo. Du gjorde det i hvert fald. Sikkert sted, min mand, han står. På vej, jeg tog en commando ud herovre. Jeg kan godt lide, at den ene af dine mænd er døde, men han står oppe på min skærm. Ja. Er han ikke? Hvorfor skulle han gå helt hen til tanken, og så kaste? Altså, må man være idiot, eller må man være idiot? Fuck. Okay, jeg kan godt til at tænke. Jeg tror, at du er nødt til at få frem ham.
til overidioten. Oliver, så forfremmer jeg ham fandme. Oh shit, den der tank der, ikke? Jeg vil helst ikke være nærmere den. Den der Firefly, det, den siger butt fucking. Okay, hvem er det så står klar med bazookaskud der, Axel? Let's play, man. Jeg siger sådan. Jeg ved ikke, om jeg kan ramme den. Skal jeg prøve? Ikke nu. Kom nu, mænd. Over. Fordi der er den der jeep der. Hvad laver alle mine mænd? Fuck, nu tager dig. Jeg har brug for det helt. Axel, du har altså en ting lige der, som kan skyde på dine mænd. Hvad laver de? Jamen, der er jo en mur, så det, de går jo bare direkte hen til den. Fuck. Men den der, den skal... Tag Firefly nu. Ja. Tag Firefly nu. Hupti. Jeg var lige tænkt sted over mig. Okay, men hele min ene squad er død. Åh, den der priest der, man. Fuck. Fuck, medic, løb! Kom nu væk! Nå, okay, den der skadet den også. Ah! Nu har jeg mistet en af mine mænd til. Jeg har kun to mænd tilbage lige nu, det er ikke så godt. Hvem købte en sniper? Ja. Commandos. Nice. Yalla yalla. Vi skal have nogle flere airborne så også, eller en ja, 8. Ja. Køb nogle, Jeppe. Ellers så bliver vi skubbet alt for langt tilbage nu. Reinforcements have arrived. Nej, jeg fik sniferen hvilket samme trappe. Axel, hvis du kan smadre den der jeep der nu, når den vender ryggen til, så er det nu. Jeg løber tør for anti-tank. Flot. Smed håndgranat over på den. Ja, den ene røg ned i. Reinforcements have arrived. Tja. Fedt, mand. Jeg har så ikke mænd tilbage, men ja. Du har lige fået mænd nu, har du ikke? Ja, jeg har fået to mænd, tak for det. Jeg har fået 4 mænd. Så jeg har fået The Doomed Sniper, der ikke kan komme ud. Nej, jeg har fået kills eller... Værsgo, Axel, du får lige 2 mænd mere. Nice. Der er 4 mænd, tak. Nogle af mine mænd, de døde, fordi jeg havde sat dem til, så de selv måtte bevæge sig. Det var sådan en dårlig idé. Det gør jeg aldrig igen. Kan man sætte dem til det? Ja, hvis du klikker på den der ved siden. Movement mode. Ja. Det, jeg tænkte bare, det ville være godt, sådan at så hvis de nu blev skudt et sted for at søge cover, men det bare hold jer fra det. De tager dig, de løber bare lige ud i en MG. Sådan uden at jeg kiggede. Jeg har smart ud. Nej, du nakker. Der er kommet mænd. Nej! Jeg så kun riflemænd lige nu. Med, hvad har de kar? Karabin K. Hej. Karabin K. Hej, Axel. Hej, Nana. Okay, nu kan vi rykke frem herover på venstre side. Vi har pas kun... Pas på, der holder en bil der med en MG med nogen på, tror jeg. Nej, han er død. Han sidder ved siden af. Fedt. Han sidder og kigger bare. Hej. Lol, hvad er det dumt. Dumt. Ja. Det er bare det med. Jeg tager sig bare over på den her side. Så hvis han nemlig skulle sætte op. Ja, det gjorde han så nu jo. Så er der jo godt, jeg er i dækning. Push down. Er der ud af den eller sådan noget? Åh, vi har stadig den der fucking tank der. Jamen, kan du få nogle mænd op på... Nej, der er eddermame også. Åh ja, en gruppe, der sidder der. Ja, de er fucking mange. Der er... Wow. Man lige har noget artilleri eller eller andet. Det er en pause der, man. Skal jeg ned, før jeg gør det? Det er SAS soldiers, oh my Jesus. Sasquatch. Allerede. Oh shit, så kommer der en tank midt i det hele! Må jeg købe en sniper? Det er hvad jeg mangler herovre. Mangler du en sniper derovre? Ja. Kan få ham her. Værsgo, John. Nice. Rykker med stolthed. Jeg rykker ham. Glad. Shit, man! Der er nogen, der skyder efter ham. Det kan også gøre, at tanken kommer ind imod mine mænd. Jeg flanker. Flanking time. Vi er her ikke. Vi er her ikke. Det gør de også, ser det ud til. Hva? Det gør de også. Ja. Hvad er det for nogle ting, der står sådan rundt omkring?
Altså, vi er nødt til at smadre den tank. Ja, det er vi. Jeg håber, den kører hen imod mit smoke mareridt der. Fordi at... Kom nu, kast på den nu, Axel! Okay. Hvad fuck sker der? I skal ikke spørge mig, hvad der foregår derinde lige nu. Det er fuldstændig lige nu. Det er meget sygt, så kommer lige skyld til dig. Ja, jeg har tre mænd til, hvad det virkelig. Red bilen! Godt, det er det. Er nogen, der har en medic, for jeg kunne godt få healet en af mine mænd herovre. Peter, har du stadig en medic? Kære hjemme, kære. Åh, skal der bruge medics ind? Kom så, min! Det er jeres nye ambulance. Du skal have hjulpet der, det er, hvad hedder det, suicide doors. Det er hvad? De der mænd hernede, de har det bare sådan, smoke weed every day, to be dumb day. Jamen for helvede! Vi har artilleri, der skyder på os, det er ikke så godt. Ej, jamen, vi skal have flere biler, så vi skal købe kaffe. Jeez. Det er så far... Jeg var faktisk hen til det der AT, eller artillerigun der, jeg var hen til. Ej, vi kan ikke engang købe flere mænd. Vi kan ikke købe flere mænd, bare til ved det. Vi kan købe AT, mænd. Ja, det burde vi næsten gøre, sådan, så vi kan få taget den fucking tank ud, der holder midt i det hele. Jeg henter dig senere bil. En af mine mænd har taget en jæring. Jeg prøver at snipe de der mænd, hjemme på Arsegunnen. På Artigon. Jamen er det sådan en stor en, eller hvad? Forstanden. Ja, den her priest, det er på grund af den der 50 kald, den tager mig hver gang jeg rejser mig. Altså, nu må jeg gerne hjælpe mig. Altså, hvad fanden, hvad skal jeg gøre? Altså, kan man ikke bare kaste en nade op i den, og så håbe på det bedste? Jo, sagtens. Det er jo egentlig, det er også mega fedt, man kan gøre det. Altså sådan, kaste den derop, og de alle sammen er botfuck, medmindre de hopper ude. Pas på, der er mange mænd ved den nu. Det er faktisk mega, ja, man kan smide håndgranater. Det er noget nyt, synes jeg, er det ikke det der med, at man kan smide håndgranater ind i toppen af sådan nogle vogne? Jo, de plejer som regel at bounce af, eller ja, det gjorde det der, det, jeg synes, jeg har aldrig prøvet det i det forrige, at man kunne det. Så det der er også en ny funktion, de har puttet ind. Det er faktisk en meget fed funktion. Åh, oh, så døde Jeppes mænd. Er det sammen? Nej, du har en, men så skal du eddermame skynde dig op og få gjort noget nu. Nej. Oh. Nej. Hvad fanden? Vend den så bare direkte om og begynd at skyde på dem. Buttfucket den der, ja. Altså, jeg prøver bare lige stille at gå derhen. Hvad skete der for det? Nu bliver jeg buttfucket den der. Mhm. Simon sidder halv med en cigaret i hånden, i munden. Jeg fik ham bannerne i... Nej, 50 kill. Han drejede sig, han faktisk, drejede sig. Hvis du gør, så de tager våbne op, ikke? Sådan, så de kan nogen. Så plejer de at stå og ryge. Det bliver nødt til at købe. Jeg synes, vi skal købe noget AT. Nej, de fik sniper. Nej, jeg havde lige dræbt en. De har kun én mand tilbage i den. Nej, to. Jeg har bestilt et AT. Hvad skyder de efter, hun skal spørge? De skyder efter min sniper, der lå der. Han har så løbet den vej over. Det håber jeg, det er værd. Nej, han er død. Nå. Det er Y. Jeg fik to af dem. Død. Ej, reinforcements have arrived. Jeg fik to units. Jeg skal bare om der igen, så skal jeg bare springe. Men jeg skal bare også bare have den der ting ud. Men jeg tror desværre ikke, jeg kan godt lade lige. Jeg charger op med den der tank der, for hvad hedder det? Jeg tager altså en smag. Nej, lad nu være, Axel. Lad nu være. Jeg er ved at smadre den på siden nu. Jo! For helvede. Det var den her, jeg mente. Jeg havde ikke lagt tænkt over den anden der. Så alerted du lige den anden og sådan slog min ihjel. At den kan dreje kanonen. Kan dreje kanonen. Eller hvad? Jeg har ingen mænd tilbage. Jeg fuckede lige dem alle sammen i døden. Reinforcements have arrived. Dygtige mænd. Jeg kan ikke få den der sniper der. Jeg kan bruge den herovre. Jo. Og mig, der er mindst på mænd lige pc, nemlig. Ja, men jeg ved det godt. Nå, okay, der mister jeg også medicen. Okay, fair nok. Så skal vi have fat i hans medic, tingling bing. Ja, du kan få de her. Hvad er sådan fast, som jeg tager den? Hvis vi bare kan få nakket den mand på den der fucking gun deroppe, så ville det være dejligt. Ja, yeah, to mænd. Nej, ja, men nu skal du løbe den vej. Løb ned. Løb ned, sikker zone. Okay, safe zone. Ja, det der, det er oppe af, du lige... Ja, men jeg skal bare lige se. Går de hele vejen tilbage? Ja, de gør det fandme. Der står bare sådan en mand med en enkelt pistol, der er det så fucking sindssygt. Nå, han død. I need help.
I help. Hello. I help you. I skal sætte op på. Hvad laver du helt ansigt? Dræber fucking tank. Det var også den, jeg gik efter, men. Excellent. You have destroyed their tanks before they could repair and use them against our forces in the upcoming battle. Fuck, jeg bruger for hjælp. God, der kommer mange der. You additional resources. Elef, træk lidt tilbage så, så hjælper jeg dig. Jeg kan kun håbe, de løber over broen til over til mine. Fuck, der kommer mange nu, mand. Er du sindssygt? De løber over broen. Jeg håber bare, du har en M10 eller sådan noget. Wow, that lag. Åh, det ser sygt ud, når de løber frem på den der måde. De har også fået en tank, bare så vi ved det. Som ikke er så glad for træer. Jeg har den. Miljøsvin. Væltede bare alle træerne, eller hvad skete? Tulip! Fuck, den ser jo syg ud. Åh, Jeppe, de kom ud af bygningen deroppe nu! Gjorde de? What the fuck er det, den har på siden af den der? Missiler, lol. Hvorfor skyder mine mænd ikke? Jeg har da sat dem til, de skal skyde. Okay. Jeg håber, at den er på vej til at bakke ud af slagmarken. Nej, ikke sniper. For helvede det der, siger der mand. Hvad lavede du, Jeppe? Ja, det var ikke et HE-skud. Jeg troede, det var et HE-skud. Jeg skal bare lige prøve igen for sjov. Give them hell. Ah, nu kan jeg så ikke ramme. Giv dem helvede. Giv dem helvede. Helvede. Sådan er det. Det er godt i den der squat, der var. Og gerne begynder de at skyde på Jeppe. Jeg håber, din mænd kan klare det. Ja, det tror jeg altså, de burde. Det er én mand. Det var fandme bare control fire, din nar. Hvis du ikke kan finde ud af det, hvis du er så dårlig. Jeppe, kan du ikke få din bazookamand mere hen mod midten, fordi nu kommer tanken. Officeren han er her, det ved I godt, ikke? Jo, vi prøver at slå ham ihjel. Han løber rundt med en kikkert. Han løber frem nu, lol. Nok officeren! Sådan! Excellent strike on our enemy's morale and command structures. Brigade headquarters grants you additional resources. Oh, fuck Jeppe! Thank you. Hov. Oh, vi skal bare flygte, Jeppe! Vi skal bare flygte. Send din mænd derovre, skynd dig. Move on to the extraction point and keep losses at a minimum. Løb! Vi har overtaget det! Kom on! Og mine viser bare lost over i højre side. Nej, de bliver teleporteret over. Første reason. Nej, det er for én. Der er én mand, der sidder tilbage. Excellent job! You've made the fatherland proud! Yay! Så væk. Jeg fik ingen kills. Mindst der er blevet døde.